praise. Det bliver man aldrig træt af. Vi skal synge en rigtig dansk julesalme, som hedder Et barn er født. Men vi synger den ikke sådan på en helt almindelig måde. Vi synger den sådan lidt mere gospelagtigt. Hvor kan det være, at ventetid rigtig ofte opleves som spildtid for os almindelige danskere? Jeg ved ikke, om det er et københavnersyndrom, jeg ved det ikke, men jeg ved i hvert fald, det ser ud som om, at ventetid ofte opleves som spildtid. Det er som om, at dem, der spilder tiden, de faktisk næsten begår dødssynd. Ikke? Tænk at se på nogen, der bare sidder og hygger sig og slapper af, og som om, at de ikke har noget at lave og bruge deres tid til. Det er ikke til at holde ud at se på. Men ventetid er ikke spildtid. Ventetid er procestid. Det er dyrebar tid. Tid, som skal bruges til at sætte vores liv i perspektiv. Dyrebar tid, hvor vi får muligheden for at forstå, at vi faktisk ikke er alene i verden. At vi ikke er vores egen. Adventstiden er forventningstid. Lad os bede sammen. Kære Gud og himmelske Far, tak for den her tid. Tak fordi, at du har sat en tid op til os, hvor vi kan vente på noget godt, der kommer. Vi kan være i forventning til alt det, som du kommer med. Himmelske Far, vi forventer meget af dig. Ikke bare liv, men også fællesskab, tilgivelse, nåde og omsorg. Hjælp os til at kunne stoppe op. Hjælp os til at kunne tage imod alt det, som du har til os. Men også at give den kærlighed, som vi har til dig tilbage. Amen. Nu kommer der en sang, og mens den er, så brug 30 sekunder til at overveje, er der noget her, som er til mig? En tanke, en ting, som du vil tage med dig. Shining so bright, tells
go. There's a song in the air, angels are there, tells me I need to know that heaven has come to earth. Nu er der mulighed for at bevæge sig lidt rundt i gudstjenesterummet. Vi har vores forskellige stationer, og til dem, der er for første gang, vil jeg lige introducere dem, så I ved, hvordan de fungerer. Hernede i midtergangen, der har vi et lille bord, langbord, hvor der er en lys på, og lys kan man bruge som et symbol, som en bøn, eller som et håb, eller noget, man godt kunne tænke sig. Så hvis du tænker, jeg har nogen i min familie, eller min venskabsgruppe, eller noget for mig selv, som jeg godt kunne tænke mig, at Gud han greb ind i, var til stede i, så tænd et lys, hvis du mangler ord, og lad det være din bøn. Og Herre Jesus Kristus tog i den nat, da han blev forråbt et brød. Han takkede, han brød det, gav sine disciple det og sagde, tag det og spis det. Dette er mit legeme, som gives for jer til syndernes forladelse. På samme måde tog han også bæret efter aftensmåltid. Han takkede, han gav dem det og sagde, drik alle heraf. Dette bærer er den nye pagt med mit blod, som udgydes for jer til syndernes forladelse. Gør det hver gang I drikker det til ihukommelse af mig. Ja, og til dem, der skal vide det, så er det alkoholfri vin, vi har. Ja. Og imens vi sangerteamet synger for, og så er I velkommen til at bevæge rundt i lokalet. Teardrops falling in the morning. I see darkness has taken hold of you. Det er jo skønt at være kirke her i København og være sammen og have fællesskab og gøre en masse godt for hinanden. Vi vil også gerne gøre noget for nogle andre. Og i dag der vil vi rette vores fokus lidt ud af. Vi har faktisk en udsending afsted til Lesbos, som ligger nede i Grækenland, som er nede for simpelthen at hjælpe de flygtninge, der kommer i gummibåde til Lesbos, væk fra alt det kaos, væk fra alt det forfærdelige, der sker, og hen imod et andet sted, et nyt liv. Håb for et eller andet, der kan være godt for dem, fordi det, de kommer fra, er forfærdeligt.